sidst så dig slendre. Tirsdag nat klokken 3. Men hvor er du? Gaden ligger øde hen i lyset fra mørke butikker. To mannequiner i paradis. Men hvor er du? Du var ude at gå som mig. Du spurgte mig en milde vej. Jeg sagde gå med mig, jeg skal samme vej nu. Vi snakkede om første lyst, ikke noget seriøst. Så skilte vores vej, jeg tog hjem til mig selv. Jeg gav dig mit fulde navn. Jeg er den eneste, der hedder det i hele København. Hvorfor er det mig, der leder efter dig nu? Hvorfor er det mig, der leder?